Halløj derude i det danske land igen. I dag skal vi spille lidt videre på vores Minecraft Let's Play. Jeg ved godt, jeg sluttede lidt uventet sidste gang. Det var fordi, jeg ikke havde mere tid tilbage. I den her Let's Play har vi fået os lidt, og vi har faktisk mere trænet, end jeg troede. Så er det der. Okay. I den her Let's Play tror jeg, vi begynder at lave et lille bitte hus. Eller ikke i den her Let's Play, selvfølgelig. Den kører allerede. I den her video. Ja. De går under sammen de her saplings. Så laver vi et lille starterhus. Og min fest, han går nok lave. Ja, men det var faktisk dejligt, at vi startede på siden af den her cave. Så har vi også lidt nogle ting. Noget iron og sådan lidt af hver. Shit. Der må jeg helst ikke falde ned. Nej, man har også mange form. Det var dejligt. Jeg tror bare, vi tager os. Laver lige lidt plads. Så laver vi os et lille hus. Så det bliver på 2 etager. Vi går vel bare i gang med at lave et lille hus. Det er ikke helt stor nok grund til den måde, jeg gerne vil have det. Der. Sådan der. Jeg snakker ikke så meget. Ja, det ved jeg ikke rigtig hvorfor. Det bliver nok lidt kedeligt også. Men eller det ved jeg, det jo nemt bliver. Jeg tænker lidt, vi laver det. Sådan der. Vi laver vel huset sådan der. Vi laver vel lige huset sådan der. Sådan der. Sådan der. Og så vi smadrer noget mere. Jeg har F3 på. Det er bare sådan en jeg har. Det har jeg tit. Det ved I nok også fra den sidste video. Der glemte jeg at slå det fra. Hvis I synes det er irriterende, det må jeg også gerne skrive. Men jeg beholder det lige på den her video. Sådan er det bare lige. Jeg spiller Peaceful, det gør jeg altså her til at starte med, det kan så blive ved. Jeg gider ikke til det der med at finde mad og sådan noget, så det er ikke lige mig. Den blev en for lang. Ups. Jeg fejler sikkert også lidt. Og hvis der er nogen af jer, der kan se det, eller det kan jeg sikkert ikke nu, men måske når jeg kommer længere, eller ja, det ved jeg faktisk ikke, om jeg kommer til. Så laver jeg lidt en efterligning af et hus, Skagspik Gaming, og en anden, der hedder, jeg tror det var Dildemusen. Dildemus. Synes Let's Play. Ja, det må det jo have været. Og så kan vi nemlig lige have et arbejdsbord hernede sådan lidt. Til at starte med, indtil vi får bygget det højere. Det er. Spørger mig selv en flot lavst. Har vi et arbejdsbord? Jo. Kan vi lige duf, så smækker vi den ned. Duf, så smækker vi den ned. Seng. Nu bliver den nok stige op der. Noget af alt det her træ kan jeg jo godt smide fra mig. Apples skal jeg bruge. Så lige sove. Lave om lige den her.
Sjov. Jo. Fuck. Jo. Jo. Så starter vi herude. Okay. Det bliver nok et andet hus, jeg sover i, så. Det er også en lille bitte statue for. Sådan her. Så kan vi også begynde. Plantesukkerrør. Plantesukker. Vi går og planter sukkerrør hele dagen. Ja. Jo, ja. Ja. Og bare lidt rundt. Vi skal også lade sådan mine den her episode, tror jeg. Og igen, glemt at sætte tidstiltrækning. Det var flot lavst. Jeg kigger lige, hvor lang tid har vi optaget. Ja, der er ikke så lang tid igen. Vi siger... ja, YouTube, jeg ved godt, jeg lige står lidt stille nu. Vi siger 2... Ja, sådan der. Så kører vi igen. Jo, hvad var det nu? Farm. Der skal vi have sådan en hoe. Der skal vores støt herned. Og hvis der er nogen, der ser den her video først, så anbefaler jeg nok at se den anden video. EP1 først. Jeg vidste, der er nok nogen, der synes, det er spil at lave en sten i stedet for bare en træhøv. Og jeg ved ikke rigtigt, når du laver en høv, er det så bedre, hvis du er en diamanthøv bedre end en stenhøv? Altså sådan, gør den noget forskel af hvilken høv du bruger? Eller er det bare, du kan bare lave sådan en høv for at lige have den? Altså. Ja, okay, jeg havde sådan der så mange seeds, som jeg troede. Nå, så kan vi være, at vi lige skal have nogle flere. Jeg havde ikke lagt nogle seeds i chesten. 20, 22. Så laver vi lige nogle flere pladser, vist. Så har vi 6 tilbage, så laver vi den her. Det bliver nok en uendelig vandkilde der. Bare lige. Sådan, jeg ved det. Sådan der. Ja. Bare lige for at gøre det lidt pænt. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jo, der er strøm. Ja. Så må det jo blive sådan. Og det der, det er fordi, jeg lige hurtigt lavede en uendelig vandkilde. Så... Jo, hvis mange af de her episoder, de bliver brugt på Hug 3, det er jo fordi, vi skal bruge meget, og ja, jeg fejler nogle gange med at lave det hele om. Og det er lidt et problem. Jeg nogle gange laver det der. Så laver jeg det hele om, i stedet for kun lige lave noget af det om. Fordi så lige pludselig så mangler jeg noget af det normale træ. Nå, ja, YouTube, vi skal til at takke af. Jeg tror bare, vi siger... ja, så siger vi vel bare... Hej hej.